Fra berømmelsens alter. Alle de farver, du behøver, bytter jeg for kunstnerisk succes. Det er ikke et spørgsmål om penge, men om at have evnen til at standse op og se. Jeg følte ikke, at vi var i konkurrence, men du var monstrøs ambitiøs. Nogle så dig som Jesus på jorden, andre som tossen med en skrueløs. En kryptisk bemærkning faldt med et brag. Det var noget om de gamle og børnenes tarv. Du løb op på scenen og gravede dybt i din og i Hamlets grav. Verdensberømmelse, magt, magt, magt. Hvad blev forstået, og hvad blev sagt? Den bitre pille, bespist og smagt.